sidste gang i Partynissen. Hvad skal jeg gå på den sagens? Skumparty. Pissegod idé. Er der noget åben? Skum! Hvad skal jeg? Pis. Det er sgu da ikke sjovt. Sjov? Sleep in heavenly peace. Sjov? Vi skal sgu da lave noget comedy. Kan man lave comedy her? Nej. Vi skal finde et sted, hvor man kan lave noget comedy. Man holde det her. Det er jo alle lækker. Det kunne man godt. Det kunne man. Det kunne faktisk være meget lækkert, det her. Paris-hjulet. Det skal nok lige trænge nok. Daniel! Det kan sgu da godt være her, mand. Det er så fedt sted. Ja, det kunne det godt. Ja, hallo Pierre, det er Partynissen. Hey Partynissen! Jeg er i gang med at finde steder, vi kan holde noget comedy her til sommer. Og der tænker jeg, at du skal ud og finde nogle komikere. Og ham den lille fede, der fandt der nu han hedder. Tjelle? Ja, lige præcis. Hvad med ham der den lille Malmberg? Selvfølgelig kan du det, Pierre. Ellers så må du sgu selv i gang med at blive lidt sjov. Du er kraftedeme så røvsyg jo. Ja. Godt. Hej. Ved du, hvad ligheden er mellem en ordblind elefant og 23 vietnamesiske børn? Smagen. Ved du godt, hvorfor at den ordblinde gepard, den sidder oppe i træet og spiser blæk? Det er fordi, at den har hørt, at den er verdens hurtigste printer. Den hørte jeg fra fasaden. Satan, jeg er sindssyg. Du er fandme så dygtig, du er. Har du fanget det? Det er fandme ikke godt fanget. Jeg tror, det var en selvmordsfasan. Den havde garanteret fasan. Jeg er sindssyg. Hvor må det nye Comedy & Chill arrangement bliver afholdt i Golden Sands? Har Pierre seriøst hverken situationsfornemmelse eller humor? Og hvordan er han overhovedet kommet med i den her julekalender? Følg med i morgen på facebook.com/dufrejser.dk. Danmarks bedste ungdomsrejser. Dufrejser.dk